Hej, i dag har jeg en ny taste-test til Danmarks befolkning, eller... Ej, der er nok ikke nogen, der ser det her, men hvad her er det? Jeg skal smage på noget lidt anderledes end læskedrikke og sådan noget der. Jeg har taget sådan en her med. Hvad her er det? Så kan lige få se her. Det er lidt svært for mit GoPro her, Bruce. Så, hold da. Det virker sgu. Hvad her, det jeg skulle lidt det taffel der har bare nogle tips. Hvad her, det der skal I prøve lige at smage på dem, så jeg åbner i posen, så er lige mikrofonen ned, som vi gjorde sidste gang, fordi du ved lige lyder sætter noget godt. Det er også lidt, hold da op. Der satte noget, men godt nok sindssygt. Men jeg kan lige kigge ned i posen her. Skal lige... Ja, hvad her er det? Lad os bare lige... Det dufter sådan rimelig meget af... Ja, det er skønt. Det dufter rimelig godt. Lad os lige prøve en. Det ser sådan her ud. Jeg kunne til at fokusere det her. Sådan der. Lad os prøve. De er sat ned med, de er gode. Det... Ja, hvad hedder det, de... Ja, nu er det på hovedet, fordi at man skal altså lige slå dem med posen omvendt, fordi ellers så... Jeg fik krydderien, de er i bunden jo, så lige, det er en lifehack. Så jeg er unge mennesker derude, eller hvad er det? Jeg vil sådan set sige, at jeg havde ikke regnet med, at de smagte så godt, fordi jeg er ikke så meget til det der barbecue der, sådan noget der, men de der, de er været fuldstændig spitsen, klarsen, larsen, barsen, barsen. Det er tysk, hvad her det? De smager fuldstændig vanvittigt. De er klart, de er landgodkendt, dem her. Hvis I kan huske det. Eller hvad hedder det, hvis I kan... Er det sådan noget land noget der, eller fanden af? De smager fuldstændig vanvittigt. Vi giver dem en 620 eller sådan noget. Jeg er ikke så god til det der metal og sådan noget, men hvad her er det? De er godkendt. Ja. Hej!